Vi vil nu bevise formlerne for cosinusrelationen i en vilkårlig trekant. Og de formler, vi har tre. Det første, den hedder c i anden lige med a i anden plus b i anden minus 2 gange a gange b gange cosinus til vinkel c. Den kan så omskrives til cosinus til vinkel c er lige med a i anden plus b i anden minus c i anden divideret med 2 gange a gange b. Næste vi har den for b, og den hedder b i anden er lige med a i anden plus c i anden minus 2 gange a gange c gange cosinus til store B. Den kan så omskrives til cosinus til store B er lige med a i anden plus c i anden minus b i anden. Og det skal man så igen dividere bare med 2 gange a gange c. Og den sidste vi har, den hedder a i anden plus b i anden. Nej, a i anden er lige med c i anden, plus b i anden minus 2 gange b gange c gange cosinus til store A. Og den kan så omskrives til cosinus til store A er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden divideret med 2 gange b gange c. Og til at bevise formlen, der har vi den her trekant, som vi går ud fra. Man kan se, at der er en stor trekant her, A, B og C, men der er også en trekant, som hedder B, H og C. Altså den lille trekant her. Og hele fra A til C her, det hedder lille b, fordi store B ligger heroppe. Men fordi der er to trekanter, så stykket fra H til C, det hedder x. Og så stykket fra H til A, det hedder så b minus x. Og skal jeg altså bare se her, at lille c ligger over for store C, og lille a ligger over for store A. Altså lille b over for store B. Okay, så lad os komme i gang. For at bevise formlen, så bruger vi Pythagoras sætning anvendt på trekanten, der hedder B, A, B og H, som er den store trekant. A, B og H. Og det gør vi bare ved, at vi siger H i anden. H i anden her er lige med C i anden minus, og så det her B minus x. I anden. Og det samme gør vi med trekant BHC her. Så vi siger H i anden er lige med A i anden, hvis jeg ellers skal skrive minus x i anden. Og så kan vi så se, at H i anden, det er lige med den her, men den er også lige med den her. Og derfor kan vi sige, at de her to, de er lige med hinanden, så man kan også skrive det som c i anden minus b minus x er lige med, og så den her a i anden minus x i anden. Godt. Og så skal vi så til at isolere c i anden, fordi det er det, vi godt vil finde. Og der siger vi bare c i anden. Det går vi fra den her. Vi skal have c til at stå alene, derfor rykker vi b minus x i anden over på den her side. Så det kommer til at sige c i anden er lige med a i anden minus x i anden minus nej, det er så plus fordi den skifter side, plus b minus x i anden. Sådan var det. Sådan her. Og så går vi videre og siger c i anden. Vi er stadig i gang med at isolere. C i anden er lige med a i anden minus x i anden. Jeg kan slet ikke skrive minus x i anden plus b i anden plus x i anden. Og så, nu kommer det der ind gange 2, og så bx, fordi det er serien, vi skal finde. Så lige minus her, ikke? Minus 2bx. Og
Så skriver vi næsten færdigt her. C i anden er lig med A i anden plus B i anden, fordi så kan vi sige, at de her to kan gå ud med hinanden. Og så har vi de her to tilbage, ikke? A i anden her. A i anden plus B i anden minus 2 bx, som vi har tilbage herovre fra, fordi de er visket ud. Og det kan man så skrive på samme måde som så bruger vi de sætninger, som vi havde heroppe. Heroppe. Og den bruger vi så. Så det kommer til at hedde cosinus til c, fordi det er c, vi stadig gerne vil finde. Så den cosinus til store c er lig med. Og så har vi her x her. X i anden, og så divideret med a, som vi har her. Og det kan vi også skrive som x i anden. Nej, bare x hedder det. Er lig med a, som vi har her. Og så gange cosinus til c, som vi har her. Sådan her. Og så indsætter vi cosinus til c, det indsætter vi så skal lige se, hvor det skal indsættes så her. Så kommer den så til at hedde c i anden er lig med a i anden plus b i anden minus 2 ab gange cosinus til c. Og det var vist noget, vi har set før. Det var det samme, som vi skulle finde ud af heroppe. C i anden er lig med a i anden plus b i anden minus 2 ab gange cosinus til c. Så ser vi her. Det er samme med den første. Så har vi bevist sinusrelation, og det samme gør man med b og med a, når man skal finde dem.